Der er rent faktisk ham, den gale videnskabsmand her. Og den Temtem, der bliver modificeret her. Og det er en boss battle. Nice! Dr. Hamito! Nice! Hype! Boss fight mod Tihani! Ja! Zenief! Det er en udviklet ild-Temtem. Og en græs-Temtem. Okay, det er faktisk lidt noget skidt. Og vi har faktisk angreb, der er effektivt på dem begge to. Fordi vi har en gift til den her. Og vi har en vand til den her. Okay. Wow! Okay, så ser jeg bevæge mig, og så er der bare alert. Vi er under angreb. What the heck? Det her er ikke en øvelse. Under angreb af hvem? Jeg har ikke nogen idé, mand. Det er luftpirater. Sakultist. De har flyvende surfboards. Hvad? Flyvende surfboard? Hvad? Det er lige meget. Hjælp os, eller vi er alle sammen doomed. Har et æg. Og det er ikke bare et hvilket som helst æg. Det er et legendary æg, der klikker. Hej med jer. Så har vi lavet en hel masse ild-Temtem udforskning, og vi har fået vores skates, vores mega nice skates, som jeg ikke rigtig ved om kommer frem, hvis jeg viser det herinde. Det tror jeg ikke, for at være helt ærligt. Items, nej, jeg tror ikke man kan se dem herinde. Men vi kan bruge dem, når vi er ude på, det er der, crystal skates. Når vi er ude på de røde krystaller, jeg kan ikke se crystal skates, fordi jeg er vejen. Crystal skates har vi fået nu, og det skal vi udnytte. Jeg troede faktisk, det var vulkanen, vi lavede, da vi var rundt over den anden ende af kortet her. Men det var det åbenbart ikke. Vulkanen er den, der er ude i vandet, så vi skal tage vores luftskib tilbage. Til det første område. Og så skal vi ud på vandet og ud og udnytte det her. Okay, den er godt nok gået vidt længe. I skal ud og udnytte, vi kan skate i den grotte, som vi lidt tidligere, den første eller anden episode, tror jeg ærligt talt, ikke kunne komme ind i. Der var whatever herude, tror jeg det er. Tror jeg den her ude skal ud på. Og så udforske, så vi kan komme videre. Så vi skal lidt længere hen og sydpå. Jeps. Aquamarina Caves. Nej, der er i hvert fald, jeps, der er et skaterområde heroppe. Nice. Skaterområde. der har været min B-Rap backskærm har været på et stykke tid. Det går ikke. Når jeg skal bruge det til YouTubes. Jeg kan selvfølgelig bare klippe det lidt. Okay. Her. Skates. Og herop. Vi tjekker herop. Hvad sker der herop? En tamer. Har jeg været over til ham før? Keep skating. Okay. Ham har jeg set før så. Hernede. Har jeg ikke kunne komme hen til før. Men det kan jeg nu. Nice. Kan jeg ikke komme der? Når jeg skal op der måske for at komme ind. Er du spændende hernede? Nej. Nå. Nå ja. Let's go. Jeg skal så om på den anden side. Ja, for at komme ud. I see. Oh, ej, loot. Epic loot. 3 bomb plus. Lækkert. Halløj. Og man går herop. Man kan også gå ned her. Stop. Der var en tema. Halløj. Nakamura, er det dig? Nej, jeg er ikke professor Nakamura. Men jeg arbejder lidt for ham. Og epic loot. Spark. 4 leaf clover. Increase catch rate, når du fanger Temtems. Nice. Okay, så det gør det nemmere at fange Temtems. Hvis jeg har den på en af mine Temtems gået fra. Har du noget på dig? Du har en ice cube. Du har en talisman, så vi skal give den til Gazuma indtil videre. Så det er nemmere at fange Temtems. Der er større chance for at fange Temtems nu. Og her er der så talisman, men det er jo ikke så meget, bruger vi ikke doomed lige nu. Har vi noget bedre til den? Mindre skade af stød. Det vil give mening. Jamen, det er jo lige meget, den er immun over for stød. Hello, surprise. Ild. Mindre skade ild, den er forvejen god mod ild, så det giver ikke rigtig mening at have noget af det. Jeg synes, du kan have en doom på den. Lure giver mening selvfølgelig. Og vilde Temtems skal skyde på den her, for den kan vi heal op igen. Okay, makes sense. Lad os gå herover og se, om der er noget spændende. Er der noget spændende område her i hele taget? Okay, det her kommer videre. I see. Der er flere steder, man kan komme videre. Okay. Hvad siger du? Okay. Du skal tilbage til det område her, I see. Okay. Det var sådan, jeg kom herover før. Og er der noget specielt her? Nej, den har vi fået. Okay. Her er samlet op. I see. Fair nok. Top på vej. Nice. Okay, så vi har været på det område her før, men vi har ikke været herover før.
I see. Og der må være et eller andet spændende herovre i hjørnet, siden der er sådan en vej op. Nej, var der ikke. Nå. Herovre var noget. Jeps. Loot. Satter. Red dye. Jeg får rigtig mange af de her farveting, sådan. Så jeg kan farve noget tøj både fra. Nå, hvad sker der så op til højre? Hvad sker der herop? Nå, det er vejen ud igen. Eller hvad? Var det bare en anden vej ind? Ja, det var den anden vej, vi kom fra. Lol. Okay, no mind. Men vi skal herned. For at komme videre. For at udnytte skatesene. Tada. Og der er noget loot. Bang, bang. Tre revives. Hold da op. Bonus. Ah, der er en grot her. Tada. Hå? Ah, det er en anden udvej. Okay, I see. Hvad sker der med hende her? Hej. Velkommen til. Jeg har ventet på dig. Så hvad timer du på? Dit hold, tror jeg. Er du efter Sea Queen også? Hvad for en Sea Queen? Okay. Forkert tid, forkert sted. Okay. Professor Mora er langsom, at Gather har valgt det forkert vandfald. Den er her, jeg kan mærke det. Kender du Professor Konstantinus? Ja, det er jo mentor. Professor Konstantinus har lavet noget research. På meta-mimantic temtem. Nogle specielle temtems, okay. Nogle temtems, der kan nogle forskellige ting. Nogle, der går på forskellige områder. For eksempel på det vandfald. Vi er tæt på at vise ham noget er rigtigt eller forkert. Hvilket slags temtem? En meta-mimic temtem. Den eneste, vi kender, er Tubai. Ah, hvis du har en, er du heldig. Jeps, det har jeg. I'll do it. I see. Jeg har en Tubai. Hvordan gør vi noget specielt? Tubai, tryl. Du må gerne trylle, Tubai. Hvad skal vi gøre? The Shrine awaits. Take your Tubai. Kan man godt høre? Tubai? Det skal være den første. Ah, okay, så jeg skal flytte rundt på den her. Så Tubai. Kan hvad? Måske? Ah, okay. Nej, nej. Det ved jeg ikke, om det skal. Åh, oh, der var en Temtem. Jeg føler mig en lille smule fjollet, men okay. Men det her område hernede har vi ikke rigtig undersøgt så meget. Det kan det bare foregå noget i det område her. Hej. Surprise. Jeg fik loot. Og en person bagefter. To gange Awakener. Går så direkte i kamp, eller hvad med hun? Hej. Det her er mit område. Hmm. Der er nok plads til os begge to. Nå, heller ikke. Okay, så vi har været her nu. Hey, loot. Ah, mere loot. To gange revives. Lækkert. Spark, spark. Og tre gange sense. Så hvis ikke vi gider have frie temtems. Vi skal så lade være med at hoppe ud over dem her nu. Ellers så får vi ikke, kommer vi ikke komme tilbage igen. Hvad med dig? Ja, de to de slås igen. Det bedste, det bliver det bedste sted i Dennis, hvis ikke at hvis ikke de store at slås. Nej, så der er ikke mere at lave her. Så det var ikke her det der sjove shrine var. Så skal vi over til vulkanen. Spørgsmålet var bare for den niveau vi skal over til vulkanen på. Om det er det her niveau. Det ved jeg ikke. Jeg føler bare en lille smule fjollet. Nu går vi ind i den her sjove vulkan. Det her er vulkanen. Det kan I så ikke se på grund af chatten af vejen. Anak Vulcano står der på den her. Vi skal stoppe den fra at gå i udbrud. Og det har jeg bare no clue, hvordan vi gør. Men okay, hyggeligt. Vi har jo været alle de steder her. Og vi skal herover. I see. Hvordan har vi gjort det? Hvordan har vi undgået det? Vi udforskede det deroppe, vi gik ned videre. Okay, I see. Ja, vi scan sets. Item sets. Vi har 12 sets nu, okay, I see. Oh, items. Okay, vi har slet ikke været den her vej. Ej, hvor føler jeg mig fjollet. Skal vi slet ikke have taget den her vej? Lol. Ja. Okay, jeg tror bare, jeg gik op den anden vej. Og så tænker jeg, okay, det var det. Vi er færdige. Så sådan noget. Nå. Forbart ikke. Nej, vi har en, der er svær at forstå. Og vi har en kamptype. Dang it.
Så vi laver bare noget vand og noget stød. Fed stød. Oink. Og prøv at se den der baggrund. Ej, hvor sjovt. Der er sådan en laboratorie i baggrunden. Se. Med en eller anden fancy ildtemtem der. Nice. Temtem mand. Lol. Go, go get the doctor. Lol, tømme den der reference. Ikke get to the chopper, men get the doctor. Der er doktoren. Nej, jeg putter ikke en ny sæt på dig. Hej. Nej, det var ikke doktoren. Det er lige doktoren. Det er bare en lab assistent. Nej, okay, de bliver modify den her crystal temtem ind til noget endnu hårdere. Og den har kommet frem til det her fire chip. Vi får en fire chip. Oh, vi laver 10% mere skade med ildteknikker. Det er fordi vi har nogle ildtemtem lige nu, men okay, det er fancy nok. Bare tæt den og lad mig være, okay? Hvad er det her for noget? Det gør ildtemtem stærkere. Så bruger dem til at modify de her crystal temtem ind til noget, der er endnu hårdere. Det var det, han sagde lige før. Så det er jer, der har lavet den her udbrud. Vulkanen er på en måde. De har arbejdet på at hybride krystal og fire temtems. De har været så tæt på at lave en ny variation af en diamant temtem. Han var så tæt på. Vi var så tæt på. Han skulle bare øge temperaturen en lille smule mere. Og så lige pludselig er der selvfølgelig sjovt nok udbrud. Ja, og så går der bare røg og skyer og aske op i det hele. Men videnskaben, det er værd. Bare sådan noget, I laver våben. Du er i gang med noget, der ikke er okay. Det er simpelthen ikke i orden. Nope. Nå, der har vi en bag ham. Spark, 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 spark. Smuk bomb. Okay, så vi kommer ud igen. I see. Hvis vi skal stoppe udbruddet, det her må være en til assistens. Vi har bare ikke så meget HP. Vi skal bruge Huchik og Genki. Jeps. Okay, der er rent faktisk ham, den gale videnskabsmand her. Og den temtem, der bliver modificeret her. I see. Og jeg tror, vi skal gøre os klar her. File, let's go. Og så skal vi have vores A-team. Det er vores Gazuma og vores Nisla. Hvad foregår der her? Endnu en gang negativ. Iteration 77. Brug krystal batch C. Stød og sat op til 30%. Går 11% bedre, men det er under det forventede med projekt Anna her. Vi skal bruge højere pres i det her kammer her. Vi skal bruge noget varmere lava. Send besked ud til Lady Lottie. Vi skal bruge bedre udstyr. Udstyret her er simpelthen godt nok. Vores laboratorium, vi skal prøve igen. Din gang tættere på at lave en diamant temtem. Du skal forklare lidt smule her. Halløj. Hvad laver du i mit laboratorium? Det er igennem mod alle procedurer og regler. Bare det du er her, det ødelægger. Det forurener vores forsøg. Lad mig være. Nå, du er nok ham der Jojo-gutten, og som labassistenter, der snakker om. Lidt til Lottie, det var meningen at skulle stoppe dig. Men det kunne hun så ikke. Nå, bossen skal nok høre om det her. Jeg skal bare klare det selv, kan jeg se. Det går ikke, at mine laboratorieforsøg de bliver stoppet nu. Og det er en boss battle. Nice. Dr. Hamijo. Nice. Hype. Han har en Genki og en Pokémon, der Temtem, der ikke kan lide stød. Så vi kan dobbelt Chain Light. Og så kan vi nakke hans Calabus. Oink. Og jeg ved ikke faktisk, om vi får hans Calabus. Den overlever nok en lille smule, jeg gør den. Hypes. Boss fight. Nice, nice. Det var også main story, hvis vi skal stoppe borgen her. De angriber begge to Nestler. Det er jeg fan af. Så healer vi bare, når vi laver double chain lightning en gang til. Double chain lightning. Double chain lightning. Nej, jeg behøver ikke sige chain light hver gang. Det er fint. Så healer vi lige Nestler lidt. Bonk. Så kan jeg løbe så ret hurtigt tør for stamina, når vi gør sådan her. Men det var så to af hans temtems ude af billedet allerede. Masser af XP. Typhoo og Subian. Alright. Og han har også den der OP temtem. Oh no. Digital OP temtem. Det kan vi ikke have. Men den der er svag over for, gift. Så den overlever ikke med særlig meget HP. Og så skal vi lave en Chain Lightning en gang til. Eller skal vi lave en Ice Nuke. Og jeg kan godt bruge healing, så jeg tror vi laver en Chain Lightning en gang til. Og så kan det også være, at vi får Typhoo taget ud. Jeg skriver ikke så meget med at se med. Det er bare i orden, Rico. Og der overlevede mig en lille smule. Er det så nok at lave
et stødangreb nu. Cheer op på sig selv. Bang. Okay, det skadede ingenting på den. Men stød skadede godt på Saubius. Den er også, jeg tror, den er mental også. Så det er nok både digital og mental. Så det er godt at bruge stød på den. I see. Så vi kan faktisk lave et normal, så kan vi ikke virke noget energi. Vi kan lave et direkte stødangreb. Der. Og igen direkte stødangreb, så er den ude af billedet. Der er mega meget HP, er du galt? Det er ikke engang sikkert, at den er ude. Brian hedder den, den hedder Bian. Selvom vi laver dobbelt effektivt angreb på den, er den stadig ikke ude. Damn. Nu er vi helt flade på energi. Turbo attack. Wow. Wup, wup. Au, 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 au. Men jeg har temmelig meget HP på Gazuma, så galt er det heller ikke, men det slår os. Gazangreb nu. Du må ikke gøre noget, min Tesla. Ja, Nesla. Undskyld. Okay, vi har en gang mere til stød. Nesla, kan vi ikke gøre så meget med, at du er fuldstændig tør på energi. Så vi swapper til The Hoochick, måske smart. Cypad. Cypad. Jeg kom til at sige Tesla, sorry. Ind med Cypad. Bum. Ud med Sobian. Jaja. Den har jo mulige fancy buffs. Jeg ved ikke, hvad der er gang i. Og han har også en Cypad, okay. Så det er lidt uheldigt, at vi har den position, vi har. For vi kunne godt lave en Chain Lightning, men det gør vi ikke. Jeg laver en lille Chain Lightning der. Og så finisher vi hans Typhoon, inden den får buffet alt muligt. Totalt random. Oh, han er så hurtig end min. Damn. Til gengæld skader den ikke særlig meget, kan jeg godt se. Nevermind. Og noget med at forberede til den her boss fight, hva'? Det var ikke nær så hårdt. Bum. Bum. Done. Tada! Boss fight. Du var noget nemmere den her gang. 1000. What? Jeg fik 1000. Jeg klikker ret hurtigt videre. Jeg fik $1000. Ah, det er Nanto Labs en gang til. De sorte forces. Ignorancen og okay, de har totalt fornærmelse til os. I alle sammen, hvis bare I kunne forstå, hvad jeg var i gang med at gøre her. Vi ville komme årtier frem i videnskaben, hvis ikke det var fordi vi blev stoppet på den måde her. Men en gang til, jeg blev nødt til at trække mig tilbage og kæmpe en anden dag. Så han løber. Yes. Fang den. Fang den. Får lov til at fange den. Kan Jesper selvfølgelig kan det. Nice. Kan man få lov til at kæmpe mod den der? Jeg er bange for, at det ender med at slå den. Okay. En ildtemtem. Jeg er ikke så meget vand tilbage. Måske skal jeg bruge en... den er tom. Skal jeg rent faktisk bruge en bomb plus den her gang? For at kunne nå at lave noget skade på den. Jeg har virkelig holdt tilbage med at bruge alle de her. Det er virkelig lækkert, at jeg ikke skal bruge så meget af dem. De ligger helt nede i bunden, så lang tid siden jeg har brugt dem. Har 14 bomb plus, mand. Nej, vi healer lige en Nesla da. Alle de her små bombs, den bruger vi ikke så sådan smart. Normal bomb til Nesla, men den healer os vel bare Nesla. Vi laver chain lightning på den, så healer vi den. Bomb plus på Gazuma. Bomb plus på Simon. Så er vi klar. Vi er næsten fuldt HP. Let's go. Hvad har Dr. Hamu i gang? Eller hvad har Dr. Hamu gang i med den her stakkels Temtem? Det ligner en Crystal og Fire hybrid. Jeg kan ikke efterlade den her. Jeg kunne passe på den. Ja, jeg vil rigtig gerne tage pas på den. Anna her, kom med mig. Oh, du har fået en ny Temtem. Anna her. Anna her, Crystal og Fire. Wow, max defense og special defense. Den er godt nok defensiv. Trauma. Hvis den bliver ramt af et fysisk angreb, får den defense ned. Hvis den bliver ramt af et special angreb, får den special defense ned. Det var da en nederen trade. Okay. Jeg troede, jeg skulle slås med den. Så jeg lige healede mig op og brugte min bomb plus og alt muligt fancy. Og det skal jeg slet ikke. Nej, hvad skal der? Ah, okay. Det er uden at komme ud igen. Ah. Rip. Rip de der bomb plus der. Jeg troede, jeg skulle slås med den. Og Eben vidste. Arr!
For sådan, jeg troede, jeg skulle kæmpe mod den, ligesom man normalt gør, når man får en legendary, så skal du kæmpe mod den, og få den lav også nogle ting. Jeg må ikke spoile, nej, det er simpelthen rigtigt. Godt ord igen. Det var en pige. Fancy. Okay. Glassblades. Et billigt krystalangreb. Et ildangreb. Headcharge. Kampangreb. Og et normalangreb. Det var rimelig stærk angreb til gengæld. Men det er ret nede det der med, at hver gang den bliver slået på, så mister den defense. Det er sådan lidt trist. Så det ser rimelig fornuftigt ud i gennemsnit her. Nice, nice. Men måske ærligt talt, jeg skulle lade være. Hvad har den i breeding? Den er fuld fertility. Den har ikke fuld fertility. Jeg burde nok breed nogen, der er lidt bedre, ærligt talt. Men lad os bare gøre det. Der. Select, select. Vi skal i hvert fald have en anden trade på den. Så det er helt sikkert, at vi skal have en anden trade, for den der trade, den er skidt. Den er legendary. Nej. Ja, ja, det er den. Men hvad hedder det? Jeg tænker på, hvis der er en måde, at man kan lave rigtig gode breeds, så man kan lave mere eller mindre perfect temtips, så vil det være fjollet, hvis jeg spilder en masse fertility på at bruge dårlige breeds. Det er det, der bekymrer mig. Jep, se op. Der blev faktisk ikke brugt så meget tid på her, fordi at den var lukket. Men nu er hun der. Aha, Carlos. Så vi sneg os ind på alle de her onde gutter her, og sammen med mig, og vi fandt den her Giant Banyan. Vi havde gemt som simpelthen. Okay, Go Jesper, det navn har jeg hørt før. Ja, det er en ung tamer, der kom fra Arisa Dojo. Ja, jeg tror, jeg har mødtes før. Ja, det har jeg. Jeg mødtes hende nede i hjørnet, jo. Jeg tror, vi skulle helt derud og finde hende igen. Det var bare sådan, åh, gud. Så det der, det er virkelig, du kan huske, det virker som et godt æg, hvad? Tror du, at Go Jesper er blandet ind i de her Belsotto? Nej, det er sikkert bare, at det er helt negativt. Han sparkede dem fuldstændig ud af Windward Ford, og så besejrede han dem også i Banyan. Ja, jeg er nu af de gode. Jeg er blandt de gode gutter. Så jeg fandt også ud af, at Lady Lottie var efter det, der skete i... Eller var grund til det, der skete i Windward Ford. Hun var der også i den der vulkan der. Som linker hende til Dr. Hamijo. Som har lavet nogle rigtig dårlige teammates. Vi blev venner med nogle forskellige ting. Jeg tænker så også over om god Jesper. Abo Jesper. Stop med at lytte efter, hvad vi siger, Jesper. Kom her, kom og sig hej. Okay. Vi mødes igen, Jesper, selvom at, det ikke helt er på den måde, jeg havde lyst til. Nå, boss. Jesper, han stoppede Dr. Hamijo. Så hvis du spørger mig, så er jeg rimelig glad for, at Jesper han kom frem. Okay. Jamen, det er rimelig oplyst, at der foregår noget eller andet stort her. Så Lady Lottie og Dr. Hamijo, de er nogle virkelig mystiske venner. Altså, de må gøre et eller andet. Ja, jeg ved ikke rigtigt. Vi har ikke helt styr på, hvad de arbejder for. Men Jesper har ødelagt deres operation indtil videre, og det lignede som, at det var en del af en større plan. Så jeg kan rigtig se, at de skulle organisere noget selv. Der er nogle andre, der koordinerer dem. Vi ved ikke rigtigt, hvem, og vi ved heller ikke, hvorfor. Clan Belsotto. Hvad end det nu er, så er det større, end vi troede. Nå, jamen du er detektiv, så hvad foreslår du, at vi gør? Og du er kunden, så du sagde et eller andet med Arctamers. Jeg var lidt tilbageholdt med kontakten over en så lille detalje, men du har ret. Det er det for stort til os alene. Nå, jeg må hellere se, om vi kan samle de fire Arctamers. Jeg ved, hvor jeg finder i hvert fald en af dem. Og jeg ved, hvor jeg måske finder en anden en. Så Jesper, vil du med? Og det vil være ret cool. Du er ret god med med Temtems. Det skal jeg nok. Nice. Der er også en anden ledtråd, du kan følge. Min kontakt i Kisawa har rapporteret nogle mystiske aktiviteter i et stykke tid. Jeg troede ikke, det var noget, men jeg er bange for, at det kunne være Belsotto, der står bag. Men Jesper, kunne du lave så det bliver skrevet top i chat? Jeg har skrevet det som en af mine to-do-ting, så når jeg får tid til at opdatere stream. Jeg har et par punkter efterhånden, jeg skal have gjort noget ved. Det bliver ikke lige forløbigt, tror jeg, jeg får tid til at programmere det, men vi ser, om jeg får tid til det weekend. Måske, måske ikke. Nå, vi kan ikke ignorere det en gang til. Da jeg var i Denis, der slog Belsotto til her i Omnisia. Det er tid til, at vi dækker et større område. Okay, vi må hellere hente vores kræfter. Mens at jeg går til Albury, så Jesper, du kan gå til Kisawa, og så vi kan finde din kontakt. Ikke så hurtigt. Du er professionel, Carlos, men det er Jesper ikke. Det er en ting at være heldig imod Lady Lotte en gang, eller distrahere nogle af de der Belsotsus i et stykke tid.
Men hvis klanen Belsotto er større end som vi tror, så kan vi ikke bare lige sende Jesper afsted. Så hurtigt efter han er færdig med dojoen. Hvad så, Markus? Ja, jeg skal stadig kl. 23. Uptime 8,5 time. Velkommen til. What the F? Nå, det er dit call til hende. Du er bossen. Jeg forsvinder. Nej, jeg går nu. Jeg skal have nå det her skib tilbage. Jesper, hvis du kan overbevise bossen her, så ses vi i Kasawa. Find vi i Savannah-klubben i Uhuru. Uha. Nå, men der går en ting rigtigt. Jeg er bossen her, og jeg vil aldrig tilgive mig selv, hvis du kom seriøst til skade, mens du jagtede de her Belsotters. Så du bliver simpelthen til at vise til mig, at du har, hvad det kræver. Så du skal vise mig, at du er klar på den her opgave. Jeg skal besejre Tihani. Tihani står der herovre. Besejre Tihani. Hvad? I dojo. Okay. Nice. Okay. Jeg skal herover på en eller anden måde. Nice. Flere ilddojos. Men var hun egentlig ikke? Jo, hun var det der før, var hun ikke? Men der var en anden, der var her i stedet for hende. Fordi de alle sammen havde travlt med det der vulkanen fuldt ud. Jeg fik en TC Magma Cannon. Et ildangreb. Nice. Okay. Vi kaster en ordentlig gang af Naklava i ansigtet på dem. Den ildtægning, der også burner modstanderen for 3 ture. Magma Cannon er et angreb, som ingen af mine temtem skal lære. Men kan jeg mindst ikke bare få lov til at undersøge det? Teach? Er jeg ikke? Nå, jeg må finde en ildtemtem og give Magma Cannon, så jeg kan se, hvad det er for et angreb. Loot. Spark til. Pan Sunscreen. Prevent burn status. Okay, det er temmelig praktisk faktisk. På en temtem. Hvordan kommer jeg helt taget? Jeg kan ikke komme tilbage igen. Hvordan kommer jeg til... Nå, sådan kommer jeg tilbage selvfølgelig. Det er bare fail den. Double battle. Altså, er det her ikke de længste stream so far? Jo, det er det. Det er min længste stream nu. Den har gået over 8 timer, den her. Det var ellers en Borderlands stream, der havde taget 8 timer. Den her er snart på 9 timer. Okay. Det her er et kaos. Der. Hold. Hej igen, god Jesper. Hvad så? One-Eyed Matthew. Har vi kæmpet ham tidligere? Vil han slås? Okay, lad os gøre det. Han vil gerne slås. Okay, så han er med i dojoen her. Wow, er han boss? Eller bare fordi vi kender ham? One-Eyed Matthew. Excellent skills, go Jesper. Okay, der var ikke så meget boss over ham. Men vi gav ham tæsk alligevel. Bok, bok. 2 bomb plus. Nice. Okay. Der var en, der ville gå forbi. Hej. Vi skulle nok lige have healet vores temtems altid. Okay, hun er faktisk her. Nice. Det går stærkt, den er aldrig. Har vi vores vial? Det har vi. Vi er klar. Da-da. Så skal vi hurtigt. Der var en der. Okay, nu er mine. Ej, så går jeg helt tilbage. Let's go. Det er fordi, den er så sindssygt hurtig, den her. Ah, got it. Okay. Er vi klar til epic boss fight? Let's go. You made it. Ja, yes, selvfølgelig gør det. Er du klar? Jeg er klar. Bading. Mange tak for follow, Valvo. Boss fight mod Tihani. Ja. Sunnyf. Det er en udviklet ildtemtem. Og en græstemtem. Okay, det er faktisk lidt noget skidt. Og vi har faktisk angreb, der er effektivt på dem begge to. Fordi vi har en gift til den her. Og vi har en vand til den her. Vi har bare det problem, at Nesla er lidt svag over for græs. Så jeg håber ikke, den laver et græsangreb. Så skader rigtig hårdt. Plus defense. Ja, den laver et græsangreb. Det slukker så hårdt igen. Ja, den laver bare ild. Det er fint nok. Blasken. Fuldudvikling af blad. Er det det? Nice. Sønjef. Okay. Så vi kan lave en nuke en gang til. Alle ting er fristet til at nuke den der, fordi at den er surret så ud nu. Jeg tror bare, vi laver... Jeg vil lave bare en stød på den her.
Og så laver vi en vi har det hårde isangreb. Det har vi, det bare vi ikke stamina til. Så vi laver lige en vandblade her. Bop. Den er neutral, og så finisher vi den med Nesla. Og nu laver den græs AOE. Au. Au for den. Go Jesper, klap klap. Let's go. War Rage. Så den, den buffer sig selv nu. Ah, det er fint tidspunkt. Det er fint tidspunkt. Vi giver den task nu. Farvel. Plask. Du må gerne buffe dig selv, når du får task. Det er helt fint. Okay. Kinu er en... Hvad? Er det for en? Det ved jeg ikke, hvad. Kinus Protect. Okay, så den buffer den anden, når den kommer ind. Wow. Nu ved jeg så ikke, hvad det er for en Temtem. Græs Temtem. Okay. Men den anden er jo så blevet ultra buffet nu. Så vi skal vel nakke den der, tænker jeg. Men jeg har ikke noget godt svar til græs lige nu. Jeg prøver, jeg laver lige en Chain Lightning, så kan jeg heal mig selv lidt. Life Sap. Okay, så du healer dig selv. Men du havde fuldt liv. Den har jo aldrig lavet en buff på sig selv. Det ved jeg ikke, hvad jeg gør. Okay, den får defense op, når den bliver angrebet. Au, Nesla overlevede ikke. Dang, så fik jeg ikke angrebet af. Okay, men disse to græs, dem her. Så vi skal have noget gift, så vi skal have noget Psypad. Det er så bare udfordringen der, at vores... er også svag over for græs. Men jeg tror, vi skal nuke den her, inden den bliver buffet mere. Så det koster noget HP på, på vores Gassuma. Den er mental. Okay. Så skal den have stød. Den overlever lige Psypad. Damn. Det er så bare lidt ærgerligt nu, at jeg skal bruge stød. Eller jeg har fundet ud af, at jeg skal bruge stød på den nu, når jeg ikke har noget energi på min Gassuma. Det er ikke så godt. Nej, den når ikke at komme af med sit angreb. Dang it. Dang it. Den er mega buff. Ja, nu har jeg så regnet ud med mental græs. Det er du skrevet, når du siger det. Nå, så må vi fight fire with fire. Eller det her tilfælde, fight græs with græs. Og så skal jeg faktisk bruge vores revive den her gang. Hvor er mit revive hen? Medic. Revive. Jeg har også 10 revives alligevel. Der er jo en Nesla. Vi skal revive. Og græsneutral, græs, græs. Så jeg kan ikke lave noget super effektivt. Men vi kan bare slå med den på et standardangreb. Da-da. Beta Burst. På... det er med fuld. Okay, det er fint. Så måske de snakker græsk. I see what you did there. Lol. Au, det skadede godt nok ikke meget på den. Åh, det er rigtigt, hver gang vi slår den, får den mere defense. Uff, jeg skal faktisk bare nuke den der, for ikke det skal være løgn. Men vi kan lave et stødangreb. Den kan ikke bestøde den der. Og nu kan vi lave et rampage attack på dem begge to, der skader rigtig meget. Plus, hvis der er en kamptype, der er ikke nogen kamptype lige nu. Men vi laver et AOE-angreb på begge to. Fint nok. Bang. Okay, det er ikke super effektivt, fordi den er græs. Det er bare neutralt stød nu. Damn. Nej! Er du galt? De der belastende at slås mod, til gengæld ødelagde den så sin HP, på grund af, at den mister al sin energi. Og nu mister den også. Okay, den mister også, fordi den slår. Den healer. Jamen, hvor den er klam. Alright, I see. Og vi skal faktisk bruge Tukanen, for ikke det skulle være løgn. Hvorfor spiller jeg Tesla igen? Eller Nesla. Nesla. Her går du, håber du vinder. Det er i orden, Basti. Du må have en god aften. God weekend. Jeg kan slå mig selv ud ved at lave et nuke. Det gør vi. Vi laver et nuke, så slår vi os selv ud. Og den der er mental og græs. I tilfælde af, at vi ikke slår den ud, så laver vi en Chain Lightning, der laver det sidste en lille bit smule skade. Og healer os selv en lille smule. Ja, den mangler den lille bit smule skade. Så det er fantastisk, hvis vi kan lave en Chain Lightning nu, og så kan vi få hans OP. Temtem, ud med dig OP, Temtem. Og jeg healer mig selv en lille smule. Mega. Okay, det er noget eller andet, der healer det her. Åh, galt, mand. 1100 XP. Damn. Ja, vi skal revive eller andet nu. Jeg tror ærligt talt, det kan betale sig at revive både Gassuma og Psypad. Men nu spiller vi Hutchik. Indtil videre. Så vi kan lave noget skade. Ukammer. Okay. Den kan ikke blive stød. Så vi kan lave... Energy Manipulation, og så kan vi lave en Chain Lightning mere, som der skader lidt på den neutralt, plus det skader godt på vand. Den der Water Cannon er nok galt, det går næs. Wup, wup. Bok, skader bare ikke særlig meget.
Men det bliver så exhausted nu, at den får en chainlighting i ansigtet. Alright, overlev beta burst, please. Ja, okay, du overlever. Nice, nice. Og det slog sig selv ud. Lækkert. Okay. Så er det så lige meget, om vi lavede chainlighting eller ej. Men hold det. Huchik stiger 2000 XP. Okay så. Grandpa. Okay, den gik det sted. Nice, nice. Nu er der to temtems ude, der ikke kan lige støde. Jeg tror ærligt talt, jeg bruger en bomb plus. Fordi vi skal have Nesla i den kamp her. Det skal vi simpelthen. Og så laver vi en chain lightning mere, fordi det skader rigtig godt. Plus healer mig selv, så vi får fuld HP på Nesla nu. Au. Ud med Huchik. Vi skal til at bruge nogle revives efterhånden for at holde os kørende. Damn. Så skal vi revive Genki, som ikke hedder Genki mere. Hypoxia skader ikke dyt, så jeg spiller min Toucan. Som vi skal bruge en revive igen til. Da-da-da-da-da-da-da, revive på vores Gasumar. Og så laver vi chainlighten igen, fordi det skader rigtig godt på dem. Og jeg healer mig selv. Til gengæld mister jeg sådan en tur nu. Sharp rain. Au, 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 okay, farvel Toucan. Damn. Damn. Windburst. Skader på en hals. Det er fint. Chain lightning. Slam bam. Og de overleder. Hvad er det for noget fint? Ud med Gasumar. Den håber vi er hurtigere end de andre. Så vi kan lave en chain lightning igen. Og slå dem begge to ud. Og så på næste tur kan vi gøre en dyt alligevel. Og så kun en temtem tilbage, så jeg tror bare, jeg er bitter. Oink. Farvel og tak. Ja, vi kunne godt lave en bomb plus på Gasumar, men det tror jeg ikke, det er nødvendigt, for der er kun én temtem tilbage nu. Det burde vi kunne klare, kunne vi ikke? Willump? Jo, det kan vi godt. Den er dobbelt svag over for stød. Så ja. Farvel. Den sidste dobbelt svag over for stød, så den får nogle tæsk. Nice, nice. Hvis vi overlever den der, det gør vi selvfølgelig. Vi har masser af HP. Masser af HP. Nesla OP. Den har virkelig bare været MVP, siden vi har fået fat i den. Nice, nice. Og der fik vi Tahani. Det er fantastisk. Det er lige præcis den her slags kampånd, vi skal bruge, når vi skal kæmpe mod Belsotto. Jeg har fået en temtem af hende direkte. Dendry. Har vi ikke sådan en nu? Lol. Men max attack og max defense. Lækkert. Det var fedt. Det er sådan en, vi har, ikke? Settling. Der står, increase attack med 8% for hver tur Temtem er på battlefield. Okay. Gav nogle fede bonusser alligevel. Nå. Okay. Wow. Okay, så ser jeg bevæge mig, og så er der bare alert. Vi er under angreb. What the heck? Det her er ikke en øvelse. Under angreb af hvem? Jeg har ikke nogen idé, mand. Det er luftpirater. Sekundist. De har flyvende surfboards. Hvad? Flyvende surfboard? Hvad? Det er lige meget. Hjælp os, eller vi er alle sammen doomed. Okay. Øj, det kan godt se. Det ser lidt mystisk ud, det her. Okay, hej. Damn. Det er det svært at komme rundt her. Jeg kan godt se på det hele. Wow, warning. Hej. Der er... det er dem her. Ja, det er selvfølgelig, det er Belsotto. Belsotto luftpirater. Puff, så er det væk. Og vi løber stadig. Det var fordi, vi gik op ad trappen. Og så blev vi i kamp med det samme. Vi løber. Nå. Så sjovt det. Okay. Der er der fest heroppe. Lady Lottie. Nej. Kæmp warriors. Mine warriors. De må ikke escape, hvad hedder det for sådan. De må ikke flygte for deres eller andet, whatever. Jeg kan ikke huske alle de der dumme skoer. I dag skal de synke. Vi skal ned med den her. Det er et luftskib, så det er ikke så godt, det går ned det her. Kappa er lige præcis. Jeg selv kappa lige før. Nej, det er ikke rigtigt. Er det ikke ham her igen? Ja, det bliver en god dag alligevel. Så kan vi få vores hævn. Haha. Dig og dine venner. Dine pathetic, lol. Pathetic. Dig og dine åndssvage venner. I har ikke nogen chance. Angards. Jeg læste ikke det hele, men der er alt for mange ord, jeg slet ikke har brugt før. Lady Lottie, en gang til. Dine stun, vi har gjort det alligevel. Nyd din sidste kamp i det her ødelagte Paham. Okay, går det galt alligevel, selvom vi er besejret hen? Away, skynd dig væk, mine sailors. Det er smæk for det her skib, der er ved at synke. Er du kommet til skade, Jesper? Nej, okay, det var heldigt. Her er alt okay, crew. Her er det alt sammen fint, vi crasher nu.
Kaptajn, der er et hul i ballonen. Vi mister højde. Ah, det er bare ikke så heldigt. Det var også bare for nemt. Det, puha. De trak sig tilbage alt for hurtigt. Ingeniør, hvad det er? Dem, der reparerer skibet. Ja, jeg kan ikke gøre noget, kaptajn. Vi mister vores luft i den her show. Narvalen går ned. Åh, nej. Vi har ikke noget andet valg, så. Master Matthew and Mr. Matthew. Få os over på den sten derovre. Kaptajn, vi klarer det ikke til havnen. Jeg ved det godt. Bare gør det, mand. Altså opmærksomhed. Vi er emergency landing, hvad hedder det? Total hype tidspunkt, og så kan jeg ikke huske, hvad det hedder på dansk. Nødlanding for søren. Nødlanding, for fat i noget solidt og hold fast. Jeg kan ikke lige lyde af det. Nej, det kan jeg godt nok ikke. Jorden på kommer meget, meget tæt. Vent, det der er. Narvel, vær klar på at ramme. 2, 1. Bang. Vi crasher. Nødlanding. I vandet et sted. Lød det som. Bum, bum, bum. Vi er døde. Game over. Nå. Der var ikke. Nej, narvalen. Den har det ikke så godt. Mekaniker er rigtig. Mekaniker er et bedre ord. The wreck of the narwhal. Okay, så vi er simpelthen i midt i vraget nu. Au, mit hoved. Ja. Der er en siddel. Hvor er han? Hvordan i alverden? Jeg var på narvalen. Vi crashede. Hvor er alle hen? Hvor er alle sammen henne? Vi er... jeg kan ikke finde mit surfboard. Hvor er mine crystal skates? Vi mister dem simpelthen. Ej, du har mistet kortet. Din vial mangler også. Så vi har ikke en ekstra heal med os nu. Jo. Nå, men jeg mistede heldig nok til at være i live. Og de andre? Der er et par stykker, der har overlevet det. One Night Matthew. Det går ikke så godt, Jesper. Men har du det okay? Ja, det føles ikke, som om jeg har det okay. Men jeg har det okay. Kaptajn. Hvor er kaptajnen hen, Jesper? Hjælp mig her. Vi skal finde alle sammen. Du kigger herover, jeg kigger for overlevende herover. Du skal finde det. Okay. Jeg skal finde mine ting, så. Okay, I see. What is this? Jeg fandt mit kort. Super. Jeg har et kort. Nej, ikke fordi kortet hjælper specielt meget, men okay. I see. Let's go. Jeg fandt en train. Rent. Det er neutral. Nej. Neutral target for 4 ture. Hvad? Så kan de ikke gøre noget? Så skal der. Backpack. TCS. Rent. En teknik for rent, men den her laver kun et lille smule skade, men den neutraliserer targetet for 4 runder. Kører der noget tid? Okay, så det er sådan en, der gør, at de går i stykker, vil jeg sige. Går i stykker i 4 ture. De kan ikke engang 4 ture ud fra. Du skal finde dine ting ret sikker. Ja, det virker sådan. Få lige tage en tur langs kanten her. Det her vej, her har jeg lige været. Okay, så jeg har undersøgt et stykke herover. Der var godt nok meget tekst. Du kan godt ikke skulle læse af det tekst. Hold nu op. Du skal hele din temtems komme tilbage, så healer jeg dem for dig. Okay. Find den her hermit et eller andet sjov. Får vi lov til at gå videre nu så? Det gør vi. Kom så, let's go. Jeps. Corrupted Badlands. Så er vi i det område. Tak. Der er nogle af de temtems, jeg ikke har set før. Eller omvendt, jeg har set dem før. Jeg har set udviklingen. Den der hydra, der vi så. Er det så en vand? Det vil jeg næsten tro, det er. Kan de tåle et stødangreb? Det ville give mening, hvis det var en vandtemtem. De kan godt tåle stødangreb. Spores. Au. Gift. Okay, så det er måske gift-temtem. Jeg skal ikke klart have nogen af dem her. Og der er også dreng og en pige i det her. Det er nice. Er gift så neutral nu? Nå ja, vi har den her four-leaf-klubber, der giver større chance for at fange temtems. Så er det ikke sikkert, at vi havde behøvet at bruge en temcard plus. Men nu fik vi den. Nice. Toxic Affinity. Okay, så samme bonus som men den har jo Toxic i forvejen. Så hvad skal du så bruge Toxic Affinity for? Det er lidt spild, altså. Nå, fandme, vi fanger den ind. Men vi kan ikke. Nej, vi kan ikke tage det her. Vi har ikke et surfboard, der kan klare det område her. Vi skal have et special surfboard. Der er en kist. Spark. Antidote. Nice. Nej, men der er PC, det er lille røg. Ja, men heater PC'en. Gør den ikke bare, at jeg kan skifte temtems? Allergivarning. Krystaldos. Gluten. Cannabis. Fences. Healer and poison temtem. Okay. Kan man gøre ligesom man gør i... hun sagde faktisk også, at man går tilbage til hende her, så healer hun. Nevermind. Men jeg kan snakke med hende her. Det glemte jeg lige. Hun healer dine temtems. Hvorfor streamer du midnat? Fordi at det går super godt. Og nu kom vi så tæt på at kunne lave en milesten.
på 10 timer, at du gør det. Let's do it. Så nu stiver vi, så jeg rammer 10 timer. Og så stopper vi. Der er alt for meget content. Jeg er håbløs bagud med mine videoer til at lave det her om. Har du fanget begge Hydra? Jeg fik dem begge to af dem, ja. Enhancer Cherry. Nu kan vi få nogle af de items til SV's. Enhancer Pineapple, lige præcis. Nej, SPTV's, det er rigtigt. Der står en gut hernede. Enhancer Peach. Enhancer noget andet. Avocado. Og så en kamp her. Så det var en genvej på den måde, at vi undgår de vilde Temtems, men vi kommer så i kamp mod de her gutter i stedet for. Damn. 25. Tager det 25 minutter med et Legendary X, så skulle den da have været klikket. 25 minutter, Jesper. Vi har da gået rundt med det længere tid end 25 minutter, har vi ikke? Nå, der gemmer sig noget epic loot i græsset. Bonk, bonk. Untrapper. Er du blevet trapped? Ikke mere. Healer en trapped Temtem. Nå, okay. Ikke kvarter tilbage. Antidotes. Okay. Så har vi været her, så skal vi videre og lue op et system, der går her. Damn. Nå, okay. Temtem. Ja, 15 minutter tilbage. Ægget klækker! Ægget klækker! Er vi klar? Hype, hype, hype! Vi har et æg! Og det er ikke bare et hvilket som helst æg, det er et legendary æg, der klækker. Tada! En ny Temtem, Anna her! Den er ikke så ny, vi havde en i forvejen. Men et baby! Og den har den bonus, den ikke skal have. Dang it! Det skal vi have. Og den stats er... okay... Den anden var bedre, tror jeg. Men, vi fik en legendary egg. Total hype. Tada, four leaf clover. Nej, okay, fair nok. Den er jo 100% ligeglad. Måske du, jeg tror du er ret. Never mind, jeg fik den. Yes. Blues med toxic skin. Hver gang den bliver angrebet af et fysisk angreb, bliver modstanderen forgiftet to ture. Okay. Og prøv lige at dyrke den stats. Damn. Det var en rimelig god, den der. Hold nu op. Jeg vil sige, vi er ikke klar til kampen nu. Nej, det er ikke en by. Det er ikke... Eller hvad? Eller er det en by? Eller er det en by? Ham her skal vi snakke med. Halløj. En der udforsker. En rejsende, ikke en bandit. Det er et nyt syn. Er du Navlin? Navlin, nå, det er et navn, jeg ikke har hørt i lang tid. Jeg kæmper mod de her mit luftskib er crashed. Mine ressourcer er meget begrænset for at kunne hjælpe dig direkte. Min opgave her er for vigtig til at forlade området. Men jeg vil give dig noget assistance og noget hjælp, og så sende dig afsted. Hvad er det for en opgave? En lang, hemmelig opgave. I første omgang, lad mig se din Temtem. Ligesom jeg tænkte, de kunne godt bruge noget Tem Essence. Og nu, hør godt efter. Den eneste vej, du kan reparere dit skib, er med assistancen af Smith Guild of Tukma, som er i Quetzal, der er til vest. Vestpå. Så vi skal vestpå, for at få noget hjælp med vores skib. Det er underjordisk by, der er i midten af den her ø. Så du skal nok finde noget medicinsk hjælp der, for Tumani. Tumani, de er søde. Vi runder 10 timer. Hype. Nice. Mere story. En underjordisk by. For søren, jeg har ikke direkte til at læse alt det her. Jeg er mega træt. Jeg vil få en maske. Nice. Jeg får en maske, der gør, at toxic angreb skader 20% mindre. Den skal du bruge. Ja, det skal jeg i hvert fald. Mange tak for det. Okay. Så vi skal vestpå. Og han healede vores Temtems. Lækkert. Okay. Og vi har fået den her maske. Kan vi give den til... Jeg skal ikke ind på mig, jeg skal ind på mit squat. Kan jeg give den til min Nestler? Fordi det vil give mening at give den min Nestler den her. Tap, change til sunscreen, masken. Masken har jeg givet til Nestler, fordi den får alligevel mere skade af gift. Så nu får den 20% mindre skade af gift. Super hype. Virkelig, virkelig fedt. Okay, det er et fantastisk tidspunkt. 10 timer stream, og vi har lige fået at vide, at vi skal vestpå. Vi skal til venstre, for at finde det, vi leder efter. Det gider til gengæld ikke fortælle os det på kortet, det er jeg lidt ked af. Der er også et skateområde her, men vi har ikke fået vores skates igen, så det kan vi ikke. Nå, jeg skal se.
tror jeg. Jeg slukker i hvert fald streamen for den gang. Jeg kan ikke rigtig mere. Det var super fedt at have med undervejs. Jeg ved ikke rigtig, hvordan i verden jeg får sluttet den her nogensinde til noget YouTube-video eller andet. 10 timer bare forestille mig at sidde og kigge igennem 10 timers content for at lave videoer. For søren da. Jeg kunne have tjekket Discord. Jeg skal nok tjekke Discord-appen. For søren da. Jeg er flad. Men det var fedt. Jeg synes, det er super fedt. Ny rekord. 10 timers stream. Hype Temtem. Jeg synes, det er virkelig fedt. Hvis I også synes, det er super fedt at se med på noget Temtem, så stik videoen her et like. Det vil jeg sætte kæmpe stor pris på. Alle jer på streamen, I må sove rigtig godt og have en rigtig god weekend. Jeg ved ikke, om den her bliver lagt ud til weekend. Det skulle være sjovt, hvis det lige passer, men I må i hvert fald have det rigtig, rigtig godt. Vi ses i næste video, hvis ikke vi ses på stream på søndag. Det er jo rigtigt, vi streamer jo onsdag og fredag eftermiddag. Indtil videre i hvert fald. Hvis ikke vi ses på stream, så ses vi bare i næste video. Hej med jer.